I dag skal vi teste, hvordan McDonald's-maden er her i Vietnam i forhold til i Australien. Vi starter her i Vietnam, så lad os gå indenfor og kigge. Vi har en skærm. Okay, vi skal selvfølgelig have noget af det, der er lidt unikt for Vietnam, tænker jeg. Jeg har bestilt helt standard chicken burger, almindelig fries, så har vi bestilt den her sjove kombo med noget lokal kylling, nogle lokale fritter, selvfølgelig en risret, og så lige en hamburger til at skylle med. De her pomfritter er sådan nogle, man har rystet i sådan en ostepose, så det er ostefritter nu. Kylling er gigantisk, vi smager på det. Okay, så er det altså på med handsken her, så man kan grave ned i det her kylling, vi har fået. Dressing på. Prøver vi da lige. Det er spicy. Det er ikke så galt. Så fik vi altså onduleret al kyllingen. Det var faktisk super lækkert. Ris er nok det mest lokale her. Det er ris. Ja. Okay, så står vi uden for McDonald's'en her i Vietnam, hvor vi lige har været inde og smage deres mad. På value-fronten er vi nødt til at give den her 10 ud af 10, fordi vi betalte kun 88 danske kroner for alt det mad, I lige så. Ja. Hvilket er sindssygt. På mæthedsfronten, også en 10'er. Ja. Vi er sindssygt med det nu, vi kan slet ikke mere. Og smagsfronten. Det var lækkert. 8 ud af 10, det var smagt sindssygt godt. Ja. Meget anderledes mad end det, vi søger i Danmark. Men det var, der var god smag. Ja, lidt skørt med ostesmag, men ellers var det virkelig lækkert. Oste på fritter? Ja. Nej tak. Der skal vi bare have salt. Ja. Vi ses i næste land. Så tager vi på McDonald's her i Melbourne. Hvad skal vi have? Vil du starte? Ikke tage den her, den ser god ud. Jeg tror bare, jeg bliver nødt til at prøve det, vi har lokalt. Okay, det er nok $30 her i Australien. Det er så, hvad man får for $30, som er lige knap 200 i Australien. Lad os se. Ej, der er rødbede i. Det er med rødbeder. Nej, hvor sjovt. Jeg har en Big Mac med rødbeder. Så er det sådan en bøf sandwich. Min smager bare en McChicken. Ja. McDonald's Australien. 6 ud af 10. Ja, på lige fod med Danmark. 6 ud af 10.